God aften og velkommen til aftens udgave af Politisk Debat, hvor vi i aften har besøg af Politikens kulturredaktør Anita Bay Bondegård samt den politiske journalist Clement Kjærsgaard. Og god aften og velkommen til jer begge to. Jo, mange tak. Tak skal du have. Så hvis vi lige starter med dig, Anita. Du har ment, at programmet hos Clement bør afskaffes. Hvordan kan det være? Jamen, for det første så mener jeg ikke, at programmet er konstruktivt. Jeg synes, at det kan være rigtig svært at udtrykke sine meninger og holdninger i programmet, da det ofte ser ud til, at de ikke får chance for at argumentere for sine svar. Men generelt er det jo sådan, at politiske journalister rent faktisk interviewer på samme måde. På baggrund af grundig research og kritiske spørgsmål, vi selvfølgelig udgik efter selvmodsigelse eller indrømmelse for politikere. Men du nævner jo selv, at politikere fremstår som maskiner og selv kommer til udtryk med en masse selvmodsigende konklusioner. Anita, du hævder, som Clement lige nævnte før, at politikerne fremstår som maskiner. Hvad mener du helt præcis med det? Altså, jeg personligt mener jo, at politikere fremstår som maskiner, da politikerne til tider kommer til udtryk ved upræcise og selvmodsigende svar. Men jeg synes i bund og grund, at det ofte er de politiske journalisters skyld. De opstiller små fælder, og problemerne er komplekse, og holdningerne til dem bliver til en stadig udvikling af meninger, der lunder lidt fra hinanden, og ikke hele tiden udelukker et andet synspunkt. Så Anita, du mener simpelthen, at spørgsmålene er for udspekuleret? Altså, jeg mener i hvert fald, at politikerne bør takke nej tak til tilbuddet om at deltage, da det ofte skaber uklarhed og mangel på politiske visioner. Det er et problem, at politikerne i stigende grad siden 2001 har brugt parti- og skattemidler til at ansætte stadig flere pressemedarbejdere, der har overtaget en væsentlig del af ansvaret inden for politikudviklingen. Desuden har medierne, i stedet for at opruste over for spindoktorerne, i stedet udviklet en ny subgenre af politisk journalistik, hvor redaktører, eks-spindoktorer, kommentatorer og mange flere diskuterer, hvad politikerne i virkeligheden mener. Det sidste spørgsmål, jeg har til jer i dag, går til dig, Clement. Hvordan har du det med, at Anita Bondegård sammenligner dit program med Holberg-analogien? Jamen, jeg spurgte Astrid Krag under mit show i tirsdags, om hun synes, at regeringen var for blå, hvorefter hun svarede nej. Da jeg så kort tid efter spørger, om hun så derimod synes, at regeringen skulle være mere rød, svarer hun ja. Det er ikke en analogi til Holbergs, men derimod en åbenlys selvmodsigelse. Vi bliver desværre nødt til at runde af, men tak til jer begge to, fordi I gad komme. Vi må desværre stoppe debatten. I må have det godt. Vi er straks tilbage. I lytter til debatten. Her kommer 12 dage med Medina. Tak fordi I lyttede med.